I laver nothing, du har sagt. Ja. I skal ud i skoven og tælle, hvor mange træer der er i Stolsbakken. Okay, ja. Og det er om en halv time tilbage. Mig og min søn, vi har lavet en liste over de 100 flotteste fugle i verden. I starten, der havde vi 50 flotteste fugle i verden, men vi kunne simpelthen ikke beslutte os. Der var så mange smukke fugle. Så på toppen, der ligger albatrossen sammen med Harpy Eagle og Cock of the Rock selvfølgelig. Den helt klassisk. Så seriøst kunne du spare det helt til. Hvis du kunne tage det, kunne du godt tage det. 20 minutes later. Hvad er klokken? Den er 10:10. 20 minutter siden, der står i den nye skolereform, at man må gå på undervisningen, hvis læreren kommer og kvitterer for sent. Skal vi så ikke bare gå? Ja, det skal jeg.